She's not lying. Mail up tape. Hei, velkommen til Jo, stille og roligt. Hvem er dig? Har du det godt? Vi har det godt. Ude i junglen, den dybe junglen, sover en drøm. Ude i junglen, ja, den dybe junglen. Ja, vi skal udenfor. Jeg skal lige have lavet noget på bilen, så man kan finde ud af det. Så det er noget, vi skal finde ud af. Vi har noget sådan med til kameraet. Jeg vil til at prøve at se, om jeg kan lave det her. Jeg kommer til at se pænt ud. Og så har jeg slået græs i dag fra et fortog. Så ja, ja, jeg har også været aktiv i dag. Det har jeg.
Hej, Sibbe! Det har jeg glemt. Simpelthen, det har jeg glemt. Jeg har ikke haft svar på telefonen til det. Så det har jeg simpelthen glemt. Det klæder meget. Men græsset er slået. Jeg er stille og rolig. Hvad med dig? Jeg kan finde ud af det her. Det kan jeg sgu nok ikke. Nu prøver vi. Ja, det kan kun blive galt. Her er jeg. Skal lige det her. Jamen, jeg skal se, om jeg kan male det her. Det skal lige slives ned, og så skal det lige males. Så jeg skal lige have dækket til her, sådan så der ikke kommer maling på fælden og sådan noget. Nu er det i hvert fald lidt over planen. Det er jo ikke, der er kun en måde at finde ud af det på. Det er simpelthen bare at kaste sig ud i det, som man siger. Klap. Og lys dig, det skal du. Det er helt sikkert. Kommer langt med malertape. Godt, jeg har købt malertape i hvert fald. I skal ikke blæse op, men I skal jo blæse ud. Kommer lidt rød farve på selve dækket, det er lige meget, bare det ikke kommer på alufælden. Så det er jo fint her. De er nemlig helt nye alufældene. Jeg tænker, det er vist meget hurtigt, at der ikke kommer noget på dem. Det er sådan her, det gør os, men det tænker jeg, det er. Det er i hvert fald sådan, jeg har tænkt mig at gøre det, ikke? Jeg er ikke professionelt maler. Det er sgu nok heller aldrig. Men jeg mener bare, det er godt at se bare nogenlunde ud. Bare nogenlunde, ikke? Jeg skal bare have dækket rimelig meget af, for det kan betale sig at så er du ved at læse en kaffe. Ej, det må du sørge med undskyld.
Vent lidt. Det er IKEA. Ej, vent lidt, det er faktisk en gammel avis. Sådan er det, Garve. Det må du lade leve med. Det er ikke i orden, vel? Bare ikke i orden. Ja, det river i avisen over, når du er ved at læse den. Det kan jeg godt se. River jeg lige avisen over, jeg kan lige godt gøre det. Sådan. Kan du læse? Kan du læse det her? Stor villa. Fantastisk udsigt. Så. Nu har du læst den artikel. Så kan du godt læse den liste på. Det er en mild i orden, nej. Det er synd for dig. Den ville jeg måske interesseret i. Jamen, jeg har faktisk en avis mere, hvor, som ikke er revet i stykker. Den kan du sgu godt, den kan du sgu få, hvis du vil. Nu skal vi gerne få dig. Om jeg har side 9? Nej, det er lokale avisen her fra området. Der er sgu ikke rigtig nogen side 9, vi er i. Det er ugeavisen fra lokalområdet. Må jeg sidde 9 piger over den? Det er der ikke. Nyder vi ellers det gode vejr, folkens. Ja. Skønt hver dag. Det er der. Ja, jeg nyder det dejlige vejr indenfor. Jeg kan da lige sende solen igennem. Ja, det er rigtigt. Du er lyssky. Nå. Nu skal vi se. Skal vi have sliven det her? Jeg er ikke så god til det her sliveri. Nu må vi se, om jeg kan finde ud af det. Det er sådan svampagtigt, når man bruger det. Ja. Pas på, han har kniv! Jeg har allergisk over for DVT. Ah, tror ikke, det står så slemt til kaffe. Det tror jeg sgu ikke, det gør. Men fair nok, altså, det er jo din holdning. Den skal du have lov til at have. Så, nu se.
Og hvad er din bil bygget op af? Af spartel. Ja, du ligner nogle dyrene, tror jeg. Jeg sliber sandpapir, eller jeg polerer min bil med sandpapir. Det er det, jeg gør. Det har jeg hørt, det er godt. Der får man en pæn lak af. Ej, det må I aldrig gøre. Aldrig nogensinde gøre det her. Altså, det er mindre, I har forstand på det, selvfølgelig. Jeg har ikke forstand på det, men jeg gør det alligevel. Jeg er fornærdig til at fortælle mig fra det. Vi skal aldrig putte sandpapir på lakken af en bil, ved mindre I arbejder med det, selvfølgelig. Jeg har prøvet at slive ned før, men så aldrig sådan noget, så sparer det her. Det har jeg aldrig sådan rigtig prøvet. Så det er sådan lidt første gangs ting, jeg prøver lige nu. Det er fordi, at der hvor jeg købte bilen, har de spartlet skærmen op. Og så har de bare spidt grunder henover. Det har så ikke hjulpet. Så nu vil jeg slive det ned, og så har jeg bilens farve her. Den minder meget godt om farven. Jeg kan ikke komme ret meget tættere på, synes jeg. Og så vil jeg selv prøve at grunde det. Og male det, men jeg vil godt lige have det slivet ned, så det er pænt glat. Okay. Det er også derfor, jeg dækker af med aviser, som I kan se. Så. Ja. Sådan, så den ikke ruster helt væk skærmen.
Jamen, jeg har sgu ikke andet. Jeg har sgu ikke andet. Jeg har ikke andet, desværre. Kan jo lige have pengene til det også, jo, ikke? Så, ej, det er fint nok. Det er nok det fint, synes jeg. Der er maling her også. Jeg ved ikke, hvad fanden de har lavet. Der er maling her til, men jeg dækker ikke herover til. Jeg skruer over her. Det gør jeg her bagefter. Men der er maling her til. Så jeg tænker på lige at sætte papir på der. Det kan jeg gøre sådan her. Nej, lige nu har jeg sgu ingen penge. Det har jeg sgu ikke. Det må jeg sgu nok være færdig og kendt. Det er det, jeg har mest af i hvert fald. Jeg får lige have en ord, så det bliver over. Jeg tror, du skal på arbejde i morgen, da? Ja. Åh, ja, det kunne man. Altså, huslejen bliver betalt hver den første, så det er jo ikke der, problemet ligger. Benzin. Det ved jeg sgu ikke. Jeg har købt noget en hel del benzin, jeg har til traktoren, så bruger jeg bare det, jeg har i stedet for. Jamen, det er gas, EB. Godt nok. Der bliver en klud derud, så jeg kan stå af. Jeg kan ikke male på det her. Det er alt for støvet. Det skal lige vaskes ren i hvert fald. Det ved jeg. Det ved jeg, det skal. Det er bare klud, en almindelig klud. Bare en almindelig.
Jeg har universal grunder. Og så har jeg bilens farve. Tør eller våd? Tør eller våd? Det må godt være tør. Ja, det ved jeg. Det ved jeg. Det er derfor, jeg... Nu har jeg taget fint sandpapir. Nu prøver jeg lige at prøve at gøre det lidt. Kan du komme med den lille grønne dunk? Den lille grønne dunk? Klarlagt, tror jeg nok også, jeg har. Det tror jeg også, jeg har, ja. Skal jeg lige ind og kigge. Jeg mener, jeg har nok klarlagt, jeg står derinde. Nu skal vi lige have grunder på først, jo. Ikke også. Ved trappen? Eller ved stien? Jeg skal også have malet håndtagene. Overgår jeg bare ikke at pille af. Hvad er den? Benzin. Hvad kan du bruge det til? Til at rense med. Det er jo fint, hvis du har så mange penge. Det er bare ikke alle, der har så mange penge. Ja. Jeg kan mærke her, så er der lige nogle høje kanter lige her, som lige skal slives. Jeg skal ikke om det her benzin. Det lugter som rensebenzin. Sprit. Husholdningssprit. Jo, det tror jeg nok, jeg har. Skal jeg lige prøve at gå ind og se. Jeg skal bare lige have det vasket af, så jeg kan se, hvor jeg... kunne mærke det henne. Jeg tror, det er derfor. Jeg tror, det er derfor, kaffe. Men det er jo fint nok, hvis folk de har så mange penge. Det er... skønt. Det må være rart at have mange penge. Jeg ved det ikke, jeg har aldrig prøvet det. Jeg prøver ligesom, at jeg ikke kan finde noget husholdningssprit derinde. Det tænker jeg faktisk, jeg har. Jeg ved ikke. Jeg tror nok, jeg har. Jeg er ikke sikker. Jeg prøver lige at gå ind og kigge. Det kan være, jeg har noget. Du skal nok. Jeg prøver lige. Det er en blå, du skal have. Så en grøn dunk. Den er blå. Husholdningssprit, den er sgu da en grøn. Eller den blå. Der er så i hvert fald sprit på den. Nå, så kom med den. Jeg tror nok, det er den. Så skal jeg lige have en ny knud. Ja. Det er sådan blå. Ja, så kom med en ny knud. Ja, sprit. Jeg er ikke mor i, men det må være nok. Det må være nok. Lad os se, om vi har mere nede på nede i bussen. Ja. Hvad? Ja, tak. Gerne. Der må de da for fanden have sprit ned. Ja, det tænker jeg også.
Jeg kan lige ned og se, om de har noget sprit. Ja, gør det. Lige nu, der ved jeg i hvert fald, at lakken her omkring er meget skrøbelig. Også fordi, at jeg har slevet så meget, som jeg har. Hvorfor skal det være så vanskeligt? Ja, tænker det må sgu være nok det her. Det er ikke den første lag grunder. Okay. Den er lidt ujævn heroppe, det er selve. Den virker til at være meget jævn nu. Jeg skal jo heller ikke slive det hele af. Jeg ved godt, der sidder nogen derude og ryster på hovedet, men ved I hvad? Det er en gammel bil. Den overlever nok. Bare stop, så vi ikke begynder at ruste lige med det samme. Okay. Det er sådan, jeg ser på det. Og selvfølgelig ikke ujævnhed. Jeg er bare bange for, at jeg tager for meget med slibemaskinen. Fordi du kan prøve at se, allerede herinde ved det bare metal, ikke også? Jeg er bare bange for, at jeg kommer til at tage for meget med slibemaskinen. Så grunden til, at jeg ikke har brugt den. Det er der, jeg ligesom vil hen. Ikke? At jeg ikke kommer til at tage for meget af. Jeg kan ikke lægge det på igen, hvis jeg kommer til at tage for meget af. Jeg har ikke noget at lægge på med. Det er blive som det er her. Sådan lidt. Altså jeg synes, det virker meget jævnt nu. Jeg mærker ikke en høj kante, når jeg gør sådan her. Det gør jeg ikke. Jeg synes faktisk, det virker meget jævnt. Synes jeg. Altså, det er bare min holdning. Prøver vi sgu lykken. Det skal altså... Det er jo ikke professionelt, men... Det er lidt langt fra.
har da prøvet at skrive lidt ned en gang imellem. Altså, jeg har da malet mange havetrakterskjold og sådan noget, havetrakter og sådan noget. Så, men altså, det der med at skrive sådan en gang sparten ned, det har jeg så sgu aldrig rigtig sådan prøvet. Og jeg tænker, nu når jeg lige ikke skal bruge bilen, så lige får det lavet. Det vil sige, jeg har også håndtagen her, men der tænker jeg på at simpelthen dække af her. Det er nok, som du siger der, man kan se det der. Lige der har det været lidt, men altså, fanden. Jeg får lov, og så må det være det. Vi er ikke bedre end det her. Sådan der. Basta. Det kunne blive pænere, end det var bare før. Ja, nu lige lov til at sidde tørre lidt. Det er spændt på os. Du sagde det her, det var bilens farve. Om det er så rigtigt, det ved jeg ikke, finder det ud af. Så skal du lige have lov til at tørre i hvert fald. Så skal jeg lige ind og se, om jeg har noget klarlak også. Jeg mener, jeg har noget klarlak. Jeg er ikke 100 på det. Men det er rigtig nok det, I siger, at man skal bruge noget klarlak. Jeg vil lige prøve at gå ind og se, om vi kan finde herinde. Imens det lige står og tørrer lidt. Klarlak. Sted. Så vi skal se, hvad fanden vi får til os. Ja, klarlak. Bum, det var lige her. Så står der klarlak lige der i hvert fald. Det skal vi bruge. Og lige på tør det igennem i hvert fald ud. Det kunne jeg. Så kommer raceren kraftigt ind, hva'? Det kunne man bare køre græsplænen op. Hvad fanden er det for noget? Hvad er det for noget? Helt ærligt. Lige at komme det løber der. Igen, jeg er ikke professionel. Det bliver jeg sgu heller aldrig. Ja, fy her. Det kan du bare lade at fræse græsset op. Jeg kunne aldrig finde mig ind. Jeg kører stille og roligt og pænt. Ja, det. Du skulle tage sådan en ordentlig slurke der. Kan du komme ind og drikke? Jo, hvad vil du have? Vand. Ganske almindelig. Ganske almindelig vand. Man kan også se, der er lige nogle steder, jeg godt kunne have stillet lidt mere. Men ja. En plade med jern, og så se om det er den samme farve. Ja, det kunne vi jo. Det er jo bare lidt, hvis det ikke er den samme farve. Hvad fanden gør jeg så? Jeg kan køre rundt sådan her, det ligner et eller andet, ja. Løgn. Tango. Det ser da godt ud, det der, du har lavet. Glæder mig til at se det færdigt. Husk nu, hvad der er vand og hvad der er sprit. Og ikke gør det som min far til fire. Hvordan ligger det gule lås i den her nu? Ja. Kan du ikke inde i værkstedet over ved søjlebordmaskinen, der ligger sådan en tynd plade jern. Så får man ud. En tynd plade jern. Prøv
Det gør jeg også. Og så sådan lige med fint sandpapir vil jeg lige slive løberne af. Det er også derfor, jeg vil ikke gøre noget lige nu. Jeg vil lige have lidt lov til at tørre. Og så... Nej, det er bare sådan en lille plade jern, ven. Det er der på finden, det er jo den lukke ved siden af os. Ja, det er fint. Vi skal lige se, om det er den samme farve. Der er kendt en lille fisk. Den lille hvad, siger du? En lille flad skruetrækker. Ja. Og se, nu står vi jo herude i det gode vejr. Jeg tænker, 40 minutter kan gøre. Ja, jeg skal have et lag mere, kan jeg se. Jeg skal bare lige se på den her plade her, om vi rammer bilens farve så tæt som muligt på den her. Det var det, hun sagde derinde, inden vi maler halvøjen der. At det var den farve, der passede til bilen. Så nu ikke er den farve, må man så godt gå ned og skille den ud. Nej, du kan ikke have en ny en. Den koster alligevel 90 kroner, lille skat. Det var fældig mange penge. Står. De ligger der næsten ned. Hvad tænker du på? Hvad ligger næsten ned? Ja, lidt. Nu er den selvfølgelig lige på sådan en, der ikke er grund at bo i. Så synes jeg, den rammer det meget godt. Den er lidt lysere i farven. Ja, det er i hvert fald pænere end det der. Jo. Den er lidt lysere i farven. Den kan godt have været lidt mørkere. Lidt mørkere kunne den godt have været. Ja, nu skal vi have fundet ud af, hvad vi skal en halv time til at gå med. Vi har jo slået græs. Jeg har fejret fortog, revet ingen kørsel. Puha, vi har lavet meget af det, og det er jo ikke set. Jeg har glemt at streame det. Beklager meget. Jamen hej og velkommen til en god påske til jer også, og til dig også. En god påske til alle sammen. Du har vel købt den i bilens farvekode, ikke? Jamen hende inden vi kan banke nu efter, sætter sig i haven med en kold øl. Og det kunne man også. Altså det jeg gjorde, jeg gik ind til der, hvor man nu køber farver ind i Randers, og sagde, at jeg skal bruge en lak til bilen. Og så går hun ud med sådan en farvekort og lægger på, jamen det er cirka den her. Og vi kan jo så se, nu har jeg så sprøjtet på den her, ikke også? Og så se, den er lidt lysere. Ikke meget lysere, men den er lidt lysere i forhold til selve bilen. Men det er jo ikke, fordi det er så slemt igen. Jeg sidder lige nu ude i haven. Så. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne have bakket bagenden ind i garagen, så malte den derinde. Men den tørrer lidt hurtigere herude i den friske luft. Du kan se her, den allerede tør, ikke også? Det er kun der ved løberen, den ikke er tør. Den tørrer faktisk rigtig hurtigt. Og det der, lige her, der er lige for høj kant, der kan vi også slive lidt på. Altså professionel maler bliver jeg aldrig. Det ved jeg også godt. Skal man gøre det helt rigtigt, så skal man sende den til en lakerer. Vådsliber du den løber væk? Nej, jeg har godt nok sandpapir til vand. Men jeg har sådan noget her, der hedder 240. Meget, meget fint sandpapir. Det tænkte jeg på lige at sætte omkring den her. Og så lige slibe forsigtigt omkring det.
Det er meget, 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 meget fint, det er sandpapir. 240 sandpapir. Men ellers så har jeg sandpapir til noget sliber. Det har jeg. Bare ikke finde det. Altså igen, det er en gammel bil. Det skal vi også tænke på, ikke? En forstøver med lidt vand og det på, det giver nok den bedste løsning. Okay? Har malet fæld mange gange. Modslipen giver det bedste. Okay, så lad os da gå ind og se, om jeg kan finde det der vådslip af papir. Ja. Lad os det. Jeg hiver lige ud af strømmen lige. Det er jo en gammel bil, ikke? Det skal vi også tænke på. Helt nye felt på. Det kan man så ikke se, det ikke er nok, vi skal se det nu. Nå. Altså, jeg har jo den her forstøver her med vand i. Eller, der kan komme vand i. Og så har jeg heroppe et eller sted, jeg har haft. Hvor fanden er det henne? Ja. Jeg har noget herinde, det ved jeg. Jeg har fandme lige købt det. Her. Ja, det er våd sliber papir. Det står der i hvert fald på den. 6 styks. Jeg tænker, jeg ikke skal bruge sådan helt. Jeg tænker ikke, jeg skal. Prøv lige at stille det der. Jeg har ikke lige... se. Okay, vakning skal jeg bruge. Giv det et forsøg og lad det tørre godt. Har godt nok aldrig prøvet at male en bil, men på fæld, det virker fint for mig. Han bruger sprit. Altså her er til vand 240 og 120, det er mere grov, kan jeg mærke, 120, og så 400. Det er fordi, jeg har planer om at tage viskebladarmene af, og så male dem sort eller en eller anden farve. Men simpelthen få dem slibet ned. Og det vil jeg gøre med det her. Igen, altså... Græsslåmaskinen er jo ikke så krævende, vel? Det skal jo bare se nogenlunde ud. Har du mere grunder, giv det et lag mere og slib. Ja, jeg har mere grunder. Jeg ville ellers godt have haft det, hvor jeg kunne male på som pensel. Men det har jeg ikke. Jeg har grunder. Det har jeg. Og slib det ordentligt ned. Skriver jeg mere ned, så er jeg fandme bange for, at jeg får det hele væk. Det er jo der, problemet ligger. Så er jeg næsten slivet det hele væk nu. Det er jo ikke det, jeg vil. Jeg er bare bange for at slive det hele væk. Her er godt nok sådan en trekantsliber her. Jeg er bare bange for at slive det hele væk. Ja, det er jo det, jeg godt vil undgå. Jeg har fået et nyt lade. Jeg sætter sgu pris på jeres hjælp, men altså... Det er også igen, jeg er bare bange for at slippe det hele af. Fordi jeg har jo ikke, så jeg kan bygge det op igen.
Jeg synes da selv, det er blevet pænt nu. Det kan godt blive pænere. Det er jo derfor, du giver en gang spraymaling på det, du har lavet. Nå. Ja. Det er vånden, hun bor tæt, og der er jo med, at der er sprødvinde, der hyser. Jamen, det kan du da bare gøre. Tror du, jeg drinker? Lille skat. Kæft. Skal jeg svare på det? Det skal du ikke svare på. Nej, okay. Og nej, det skal jeg ikke. Det er sgu kun kaldt med endnu. Hvis det er tørt, så jeg kan godt. Men så tager jeg det fine her på 240, ikke også? Og sliber med. Hvis jeg skulle købe knaller, det er nogen slet. Nul og mor er byens største dranker. Hvem skriver det? Skål, jeg får mig en øl. Kaffe. Vi vil også gerne have en øl, ingen tvivl om det. Jeg har bare ikke nogen. Så sliver med det her 240. Okay. Men det er, hvis jeg skriver købe knaller, så du ikke, jeg sidder der og river. Øj, hvad lavede du, så det er færdigt. Det er ikke en særlig tyk flæk under dig på. Det bliver noget juks, det her. Det gør hun sgu ikke. Hvis jeg læser rigtigt, jeg kan til at drikke rødvin nu, og så starter min knaller at køre. Så kommer kaffe efter mig. Ja. Ja, nu er det start. Og bliver jeg bare en knude kaffe. Bare uden kaffe, så er det heller ikke. Det er jo et meget tyndt lag, jeg giver. Men jeg fik løberne væk. Men Maler hjerne! Jeg er bare lidt træt med den farve der. Den er mere rød her, synes jeg. Og den plade her er selvfølgelig også beskidt. Ja, så lader det tørre. Og så får det et lag mere. Og så tænker jeg, så lader jeg det tørre, og så prøver vi med den her røde farve her. Den er godt nok lige ifølge den. Nej, det er ikke en ny bil. Ifølge den her er den lige lidt rødere. Så kan vi lige se det. Lige lidt rødere. Nej, det er ikke en ny bil. Det er en ny gammel bil. Det vil sige, da jeg købte bilen, der var den færdige skærmkanten her. Og så havde de jo spartet den op, og det så ud af helvede til, ikke? Jo, jeg har haft en Golf, det er rigtig nok. Den har jeg haft i 2,5 måneder nu. Så den anden side, den er ikke blevet spartet op, og den trækker jeg altså også til en kærlig hånd. Men den ved jeg ikke, om jeg tør at gå i gang med. Jeg har aldrig prøvet at spare den. Aldrig. De havde spartet det her op, og det så ud af helvede til. Så nu har jeg tænkt mig at gå i kast med det og give det lidt farve, så det kunne blive lidt pænere, og så undgå, at det ruster så hurtigt. Jo, jeg havde en Golf her for 3 måneder siden. Den solgte jeg. Kæft, det er dejligt hver dag.
en Golf 4 stationcar fra 99. Hvis du vil have den rigtige farve, så tag ned til den lokale autolakerer og få dem til at lave en dåse. Der har jeg prøvet. Bare sådan en lille dåse, der var 10.000 for, så jeg fik jeg at vide. Så jeg skulle køre til farvehandleren, der ligger i Randers Nord. Og så fik jeg den her. Og hun sagde, at det var det tætteste, hun kunne komme. Så ja. Man kan ikke rigtig gå til en farvehandler mere, synes jeg. Det kunne man engang, det kan man ikke mere. Jeg har flækket ind i Randers. Det var en Golf 4 fra 99 stationcar. Nu vil vi gå over til Chevrolet. Jeg kan bare se, om vi kan få bogstaverne af, hvis det er. Jo, da jeg boede i Tyskland, havde vi BMW. Hvad siger du, ven? Skulle det ikke tørre? Hvad? Skulle det ikke tørre? Det er det godt, det også. Kom her, så skal vi bo. Vi sidder lige så godt herovre. Ja. Vi har haft tre forskellige, da vi boede dernede. Vi havde de første 4 år, eller de første 5 år, havde vi en BMW 525i stationcar. Det er saftevand. Ja, så siger vi det. Jo, men jeg prøvede at spørge en autolakerer i Randers, om jeg kunne få en bødt maling. Bare sådan en liter eller sådan noget. Jamen det kunne jeg godt, men det ville koste 10.000 kroner. Og sagde, det var da det, men der er mange penge. Bare for en liter maling. Jamen jeg skulle køre over til farvehandlen, hvor de har med farver at gøre. Til alle mulige ting. Og så tog hun en farvekort og gik ud til bilen og lagde på. Jamen det er nok det tætteste, rammer det den her. Og nu har jeg så lige prøvet at sprøjte den her på. Som I kan se her, jeg ved ikke om I kan se det, men så... Altså den er lidt rød, men den er lidt lysere. Selve bilen er i en mørkere farve, ikke? Så nu må vi se. Nu må vi se. Jeg tænker, at lige skal have lagt grunder mere, så er vi sikre på, at den har fået noget grunder. Nu skal vi have lavet den anden skærm også. Det var en 2006'er. Stationcar 2006. Utrolig lækker bil. Den kunne i hvert fald løbe stærkt. Det kunne, den kunne løbe meget stærkt. For jeg kan sige, at den kunne løbe rigtig stærkt. Jeg hørte Artie. Nej, Artie. Det er det mindste plads, jeg kunne finde af de store. Aha. Dig, Artie, det hænger da ikke sammen i nogen som helst sammenhæng. Hvorfor ikke? Lidt mere hissig end min BMW har en F31 fra 14 af. Ja, okay. Jeg ved i hvert fald bare, at den var hissig, den 525i, vi havde. Og det var med automatgear, og så kunne du slutte den over i Triptronic. Sabel himmel troende, det var en, der ville frem i verden. Det stærkeste, jeg har prøvet at køre den, det var 250. Så kunne jeg ikke få den op på mere. Jamen i dag, der kan du få den kastet lige i nakken. Jeg tror, det koster 3-4.000 euro. 5.000. 5.000 euro kan du få dem til dernede. Tænker jeg, du kan få dem til. Det koster ikke ret meget dernede. Det koster næsten ingenting dernede. Også fordi, at de er så dyre at køre i, ikke? Nej, det er det nemlig ikke. Men så skal du så tænke på, hvad koster det ikke at få den på danske plader? Og det er jo der, problemet ligger. Så slipper du nok ikke med 50-60.000, eller du skal nok op i 80.000. Det kunne da være meget sjovt at hente en hjem. Jeg må godt tænke mig at få sådan en igen. Og så hente den hjem, og så se for den for nummer ekstra, ikke? Med din bil. Den første BMW er den i Sæskengarden, 525i'eren. Den med sort læderkabine. Det var en dejlig bil. Det var en dejlig bil. Det var nemlig en dejlig bil. Det er dog den eneste bil, jeg har fortrudt dernede. Og hvordan tror du det her? Det var Cabrioen. Jep. Og jeg har ikke bare fortrudt den, jeg har inderligt fortrudt den.
Ikke fordi det var fedt at have en tør på, jo, men... Du skulle have sædet med, du skulle have taget ned, og jeg kunne komme bagved. Så har vi haft en Cabrio BMW. Jeg kan ikke lige huske modellen. Det var en 3'er. Den havde vi ikke ret lang tid. Der var hele tiden fejl med den i taget. Den var helt lidt utæt. Og så havde vi til sidst en dieselkoger. En 36, var det en 36 eller var det en 38 i? Jeg kørte faktisk bare godt. Cabrio, den er så med på værksætten, der stod hjemme. Og lige meget om det var Charlotte, eller det var mig eller en anden, der så skulle ind på bagsiden, så skulle vi have taget ned. Skal den ikke sådan males? Jo, men jeg vil bare lige have grundet den. Så er jeg sikker på, at det ikke går igennem. Lige med det samme. Det tror jeg, at den gør. Og så flyttede vi herhjem. Så havde vi først en Mazda 626. Ja, det var nok dumt. Det var en lorte bil, vi fik købt der. Det var ikke noget værd. Det var det dummeste valg, det nogensinde har gjort. Ja, bilen kan jo ikke gøre for, at den var blevet bollet for borten. Bilen gik på for, at ejeren ikke kunne vente til at gå igen. Så fik vi golfen. Så havde vi golfen i et år cirka. I et år. Så solgte vi den. Så købte vi den her i stedet for. Og den kører faktisk rigtig godt. Nu bliver du nødt til at spare op, inden du køber en ny bil. Ja. Nu har du sgu et problem. Ja. Så vil du gå et pænt ind til din kone og sige, skat, skal du ud og køre knaller i dag? Ah, i dag i morgen skal jeg så ikke. Ja, den her, den har kørt, jeg tror, den har gået 188.000. Sidst jeg kiggede i uret. 188.000 har den gået, eller så er det 189.000. Det er i hvert fald der omkring. Den har ikke gået ret meget. Derimod golfen, den er gået lidt over 400.000, ikke? Nå, når må du bruge bilen igen? Hvad? Når må du bruge bilen igen, når du lader det der? Ja, nu når den lige får den originale farve, så skal den lige have et par lag af det. Og så skal den være klar lagt, så triller jeg den ind i carporten igen. Nej, det er ikke meget, den har gået af en 2006'er værd i hvert fald. Den er fra 2006'er i den her. Så må du sætte min knalder. Ja. Jeg må ikke køre mere. Nej, du har drukket, så nu må du ikke køre mere. Ikke det i hvert fald. Og heller ikke i morgen. Ja, der er kommet helt nye alusko på den. Helt nye. Med hele års dæk på. Det er derfor, jeg har dækket den til her. Så jeg ikke kommer til at male dem. 3500 ved til Hansen måtte jeg give for det. Det var billigt nok. Det er også en af grunden til, at vi ikke har flere penge i den måned her. Det er simpelthen, fordi pengene blev brugt til forsikring af alusko og nye sko. De gamle dæk, der var på, der var kasserne gået ind i, så den hoppede og dansede hen ad vejen. Er hun alkoholiker, eller hvad sker der? Nej, det er hun ikke. Hun nyder bare glas vin. Det er dog ikke. Jeg flyver aldrig. Så ny dæk og fæld, 3500, ja. Det er så hele års dæk, jeg har på. Så ja, 3500 for ny dæk og alle fæld. Det er også derfor, at sige, at nu er det, må jeg ikke køre knaller for i morgen. Jeg kan godt vise dem, hvis det er. Jeg kan bare ikke vise den efter den her pakke ind, ikke også, men jeg kan vise de andre. De ser sådan der ud. Sådan der. Og de er helt nye, så de er jo ikke... Jeg har ikke engang fået dem vasket endnu første gang. Ja. Og der kan I godt se skærmen her, den har også lidt. Og jeg ved ikke, om jeg bare skal prøve at slive det ned, og så male det op, om det, eller om det er gennemtæret. Ja, de er fandme fine. Det er de. Der er sgu ikke noget der, og der er masser af plads inde i den. Lige nu roder det godt nok, det ved jeg godt. Sådan er det.
Ja, det tænker jeg. Jeg vil lige være færdig med den ene side først, inden jeg går i gang. Og så skal jeg også have gjort et eller andet ved håndtagene her. Det er jo en gammel bil, for fanden. Se, så har jeg slået græs i dag. Det kan man også godt se, jeg har. Hva? Slået græs på den i dag. Tusind tak for follow. Velkommen til. Vi bor til leje i det her hus. Det gør vi. Vi bor til leje her. Har vi græs blevet helt herom til. Helt derop. Helt herom har vi græs. Det tager cirka 2 timer at slå det græs her. Og det er så pænt, når det lige er blevet slået, synes jeg. Her har vi græs herom til. Alt det, I sætter op, det er også vores, men det har vi så ikke valgt at slå endnu. Også fordi det bliver for dyrt i benzin, ikke? Det er selve huset, vi bor i. Ja, der er masser af plads her. Masser af plads. Om du må komme og køre noget markræs, skal det foregå derovre, hvor der er høj græs, så kan du må komme der bare. Jo, det var lidt svært. Altså, det var det. Helt klart. Velkommen til. Den her vogn her, den har jeg også selv malet. Ligesom sejflåter. Hvad jeg laver i dag? Jeg polerer bilen med sandpapir. Det er græsslåmaskinen, jeg har hentet, der skal kigges på. Så er der en græsslåmaskine her, jeg har malet. Den er faktisk blevet pæn. Så har vi nogle andre maskiner. Så har vi en helt ny glasflaske også. Hvem er det der er over ved håndtaget? Skal du få? Håndtaget? Jeg mener, der er nogen, der er håndtaget. Ja, det her foran, jeg skal prøve også at have malet væk det her foran. Jeg ved ikke, hvad fanden de har brugt den til. Jo, det er mig, ja. Ja, men det er i hver år i min side. Og det skal også males. Men der skal jeg nærmest have håndtagen af, hvis jeg ikke skal prøve at pakke bilen ind i alt muligt. Ja, det kan jeg også se. Ikke også? Simpelthen pakke bilen ind i aviser hele vejen rundt, og så prøve at male det. Ja. Men lige nu vil jeg lige have den der færdig først. Ja, selvfølgelig. Men jo, det er en stor grund. Og det vi lavede sidste år, det var græsplænen her, vi fik pæn, og der lagde vi også indkørslen på ny. Fordi da vi flyttede ind her, der var der bare græs og græs og græs. Der var bare lige 2 spor, du kunne køre ind, og så over i carporten. Resten, det var græs. Jeg arbejder ved et byggefirma, hvor jeg kører byggeaffald væk og byggematerialer ud til byggefirma. Så har vi fejret fortov i dag, det kan man også godt se. Og det arbejder jeg med mandag, onsdag og fredag. Så går jeg hjem ellers. Det bliver aldrig godt at polere bil med sandpapir. Det mener du alligevel ikke. Det er jo satans. Nå, det troede jeg. Jeg bor i Randers, eller jeg bor ikke i Randers. Jeg bor i Randers Kommune. Så jeg bor lidt uden for Randers. En lille by. Hvad vi betaler for den her kæmpe koloss her? 124 kvadratmeter betaler vi 8.060, og det er inklusiv varme og vand. Så kommer strøm ved siden af. Så med strøm, der betaler vi ca. 9.500 med strøm. Og fordi det er så dyrt lige nu med strøm, det er fordi det hele er sten. Så ja. Det ved I jo også selv. Ja, det er sgu dejligt med sådan arbejde. Jeg skal på arbejde på onsdag. Nej, jeg synes sgu heller ikke, det var galt. Det synes jeg heller ikke, det var. Ja, nu er jeg jo tør nu. Jeg er jo tør bag ørerne, hva'?
jeg synes ikke, det galt er så stort hus, og det er den grund, vi har. Og udlejeren, han er blevet rigtig glad for det, vi har gået og lavet, altså indkørsel, og sørger for, at græsset ser pænt ud, fejrer fortovet og sådan noget, ikke? Det ved jeg ikke, om det er. Det skal bare se pænere ud. Så jeg er sgu ligeglad. Om igen, så kan jeg bare røven ind i garagen, så kan den vel stå derinde med rumpen inden. Ja, ikke? Det tager vel bare lidt længere tid om at tørre, tænker jeg. Så længe det ikke regner. Det gør nok. Har du planer om aftensmaden i dag? Nå. Det er vi glemt at tage op. Skal jeg prøve lige at spørge din hjerne bare to? Nå ja, nej, lige meget, du har ikke glemt at tage op. Det har vi jo købt. Det er også det, jeg siger, ikke også? Hvorfor forvirrer du mig hele tiden med sådan noget? Det gør jeg heller ikke, men jeg vil fandme igen. Nej, men prøv nu her, du forvirrer mig. Skat, en gang imellem, så tror du, at dig, der var ældst, ikke var der var ældst. Jeg har malerhjerne, okay? Jeg har så haft det 24 år. Men jeg ved, hvad min mand han gerne vil have. Ja. Halv kylling med frit og kebabmix. Ja. En halv høn med frit og... Så klik den her ind igen. Skal jeg blive ved? Hvad var huslejen omkring dengang I boede i Tyskland? Der gav vi... Hvad var det? Det var 600 €. Og det var så kun vand, der var med i der. Og varme. Vand og varme. Og strøm, det var så ved siden af, så 750 € var vi oppe på. Hun går hjemme. Hun går hjemme. Det er det, hun laver. Ja, det er da tørt nu til, at jeg kan male, kan jeg male. Så skal det rystes igen. Skal jeg bruge min hånd? Kan den tørre? Ja. Bare lige så stille og roligt. Jeg er klar igen, så går det hurtigt. Hvor var det i Tyskland? Hvor stor var det? Neukirchen. Det var Neukirchen. En lille by, der ligger 8 km fra Tønder. Ja, 8 km fra Tønder. Og det var på 70 kvadratmeter. Ingenting. Hvad? Jeg holder mine tanker for mig selv. Ja, det synes jeg også er cool. Og nice, men ja, det ligger der lige ved Arbentoft. Ja, det er rigtigt. Lige ved Arbentoft. Kom og selv på Tønder. Der har vi til gengæld også boet. Der har vi også boet i Arbentoft. Det er fandme været meget i Tønder. Det var garanteret fedt at spille rundt i Tønder i sådan fucking stor BMW. Ligner os selv. Jeg ved ikke. 8.500. Plus de 1.000 fra maskinen. I dag har jeg vundet. I flytter tit allerede. Jeg vil gerne undgå det. Nu har jeg fundet et sted, jeg føler mig tilpas. I Neukirchen, der boede vi 8,5 år. Nu lad være med at stå og skubbe til bilen, kvinde. Tak. I Neukirchen, der boede vi 8 år, og så har vi boet godt af vel andet. Skal vi prøve? Prøver vi lykken. Nu må vi se, hvordan det ender det her. Kom så. Det er lige for min kælder, den skal vælge om. Jeg har en farve til din kælder. Den skal ikke være rød. Nej. Hold kæft, det er pyntet.
Vi har flyttet tit. Ja, der er lige lidt løbere på. Ja, men vi kan finde døren. Så kigger vi det her ind. Jo, lige meget, hvor der står i værkstedet. Fuldstændig. Nej, vi har førtidspensionister. Så vi kunne få pensionen med dernede. Så har jeg så fået et skånejob nu her. Det gjorde det jo. Pænere end sådan en grundfarve i hvert fald. Så skal jeg se, om jeg kan redde den anden side. Jeg har aldrig rigtig prøvet det her pladearbejde her. Skal det grundes op? Jamen det eneste jeg har, det er kemisk metal. Jamen, jeg tjener lidt knaster, altså penge ved at få det her skånejob her. Og så får jeg lidt ekstra om måneden ud af det. Griner som en gris. Ja, det ved jeg godt, jeg gør. Jeg ved det. Jeg kan ikke gøre far. Det skal jeg gøre ved. Eller? Nej, jeg er faktisk pænt ligeglad. Det er et godt grund. Hvad? Ikke noget. Der er små børn, der har lagt det dig. Vil du have en rød sten? Ja, tak. Vælg en sten, du vil have rød. Du har den der rød. Lige den der, når du får den her. Så. Sådan. Ja, vi har en datter på 14. Der bliver 15 nu her. Er det ikke tørt, vel? Jeg tænker, der er en lille løber her, jeg kommer til at lave min røde farve. Det kan jeg vel godt skifte forsigtigt af, kan jeg ikke? Hvor langt det går egentlig, for malene falder af? Falder af? Du mener tørre, ikke? Stenen. Malene skulle ikke gerne falde af, når det her først er kommet på. Heller ikke stenen? Nej. Må jeg lige få skud på min negle? Ja, det gør det godt. Det kommer. Det skal slides af, det her maling her. Det vil jeg love dig for. Skal jeg pakke dine fingre ind i tape og så male? Jeg lover dig for, det kommer ikke af, at du bider heller ikke negle med det på. Smager af helvede til. Jeg gider så lige. Aflever den, bliver helt rød. Herover. Det skal også være maling til bilen, ikke? Lad den nu ligge og tørre, for fanden, kvinde. Amen, altså. Simpelthen. Og så fik jeg arbejde ud sådan
ude i Langå. Sådan en skånejob. Så tjener jeg lige lidt ekstra her til hver måned. Det er godt nok. Så har jeg også lidt at lave. Så jeg ikke bare sidder herhjemme og kugler lure. Det gør jeg selv ikke alligevel. Altså, jeg sidder meget ude i garagen her om sommeren i hvert fald. Græsset, det skal slås en gang om ugen. Nu har jeg slået det en gang. Så vil du slå græsset? Ja. Hvad fanden du siger, så kommer nogen slå dig? Det har jeg prøvet. Så slår jeg bare igen. Det gælder om at være den, der slår hårdest. Og derfor er jeg ikke bange dig. Ja, du er ikke bange for det. Fordi du simpelthen ikke slår hårdt nok. Spiller du Farming? Ja, jeg har Farming 15, 17, 19 og 22 her. Jeg har også et rimelig okay computerværelse, synes jeg selv. Det skal du være nice efterhånden. Hvad? Det skal da blive fedt efterhånden. Ja. Hej. Hej. Det dufter interessant lige der. Der er jo også lige blevet slået græs. Far vil videre. Kom så. Så er uden. Ej, det pyntede, den blev slået planen. Ja. Det gjorde det. Jeg vil ikke lægge mit ur til opladerne. Jo, det vil jeg meget gerne. Vi gør det rent, hvis du giver. Oh. Skal jeg også gå ud rent? Ja. Hvad er vejen med det der? Ved du, hvor uren ligger her? Hvor kan det ligge her i den topladning? Nej. Det bliver meget godt det her, synes jeg da. Det er ikke professionelt, men det er en førstegangs prøvning, så synes jeg, jeg har slået meget godt. Og man kan være med til Farming, ja, når jeg spiller det. Det er bare ikke så tit, jeg sidder inde ved computeren. Men hvis du ikke kan se på computerværet, så kan jeg da godt vise dig det, mens vi sidder og venter på malingen tørre. Hvad laver vi i dag? Vi sidder og ser på malingen tørre. I ser mit computerværelse, hvis I gerne vil se det. Går vi ind i de hellige gemakker. Så får jeg stiv i kroppen. Jeg er våd i dag. Ja. Her også ser I noget gammelt anlæg. Og det spiller. Det spiller sindssygt godt. Bang & Olufsen. Meget længere væk. Okay, du skal huske kongen. Nå, skal I se computerværelset. Det er en. Starter sådan her. Konen siger, hun synes, det er fedt herinde.
Det er min mandehule. Jeg ved godt, det roder lidt med ledninger og sådan noget, men sådan det. Jeg kan ikke få det hele væk. Så prøv at se min musemåt her. Det er min musemåt. En lille computerskærm her. Tre stykker har jeg. VR-briller. Manga-figurer. Andre figurer. Ja, ja, det kan jeg. Jeg kan godt lide anime. Rigtig godt lide anime. Kniv her. Så har vi en mis, en lille kat, så ligger hun på konen lige nu. PlayStation 4. Elian, så tag. Hvad så, Freja? Hvad gør du der? Nå. Skulle far nødigt se, hva'? Prøv at se det fine gamle anlæg her. Det er Set the Deadly Sins. Han er sindssygt god. Prøv at se her. Jeg skal bare trykke på en knap. Starter den. Du har lige en stor skærm. Ja. Prøv at se, så skal jeg bare slukke anlægget her. Så stopper den selv her. Kører på plads. Bum. Nålen til den pladespiller. Skal man have den dyreste og den bedste nål til den der? Den koster 7.500. Og den billigste, den koster 1.700. Ja, ja. Jeg har fået tingene hen at stå nu, så jeg tænkte, vil du have skærmen op? Ja, ja. Hvad laver du? Bare sådan noget sjovt, når det bliver til noget med. Og så har vi værkstedet derude, hvor havetraktoren står, scooteren står, når den bliver kørt ind. Og se, der er ikke meget plads til en bil herinde. Så jeg var lige ind forbi min havetraktor og spurgte, om jeg kunne lave hans skjold til havetraktoren. Og der måtte jeg altså skuffe ham lidt og sige, at det kunne jeg altså ikke. Der skal et nyt skjold til. Den er helt færdig. Så det her, det kan jeg sgu ikke lave. Det er helt væk. Helt ødelagt. Så det er færdigt, det skjold der. Bare god i sko. Har du skumnes til at vaske bilen med? Sådan en skumsvamp, tænker du? Jeg har sådan noget der til at vaske bilen med. Og så har jeg
denne her. Ja, det har jeg tips. Den er det her, det der, det skal i højtryksrenseren. Der står her over højtryksrenseren. Bare gå rundt og klar. Det bliver søndag. Står her. Den her der, den kobler jeg lige på, når den bliver fyldt op. Så skummer bilen ind. Så har vi de gamle dæk til bilen. Der er altså gået nogle kasser i det der dæk der. Ja, det har jeg. Tøjs og sådan her. Jeg lige købte sådan en 5 liters sæbebøtte ind til Hansen. Den kostede 179. Jeg har lige købt sådan en stor en af 5 liter ind til Hansen. Og så har jeg den her. Den er rimelig blød. Nå. Så det er klar lagt ud også. Ja, den trænger til at blive vasket. Men I kan godt se, at jeg har det her på den skærm her også. Vi vil fandme gerne have lavet. Det er helt her ned til. Men jeg tør ikke at gå i gang med at slibe den. Det gør jeg virkelig ikke. Jeg er bange for, at jeg går igennem og ødelægger det mere, end jeg skal. Det er faktisk hurtigt derude. Det er helt. Jeg skal lige på et lille hus, så jeg kommer her lige om lidt. Der kommer I sgu ikke med ud. Det gør I ikke. Der vil jeg ikke have med ud. Hvad er det tilbage. Og så skal jeg vel bare give den og klarlagt tingene. Okay, her står der på den her. Den er dansk her.
Hurtigt tørrende klar lak. Akrylfarve til overflader af træ, metal, aluminium, glas, sten og forskellige slags plastik. Selv ejesomf til akryl og... Det kan jo godt bruges, tænker jeg, kan det, ikke? Klar lak. Sprøjt langt fra malingen, ellers render det. Ah, okay. Skal lige ryste skånd. Det er vel også noget hurtigt tørrende noget, tænker jeg. Akryllak, farve, låt, fjern, al rust fra skadestedet, slib og rengør, påfør, spartel og derefter fyldt og efterprimer, afdæk de områder, der ikke skal males. Ryst dåsen i mindst 3 minutter. Lav først en prøve. Kontroller farven. Jeg er i hvert fald blevet pænere end før. Kan vi blive enige om det? Hvor jeg humler rundt i det her, hva'? Ja, kaffe, vil du stadigvæk læse de her aviser? Jeg kan godt sende dem til dig, hvis du vil have dem. Jeg husker ind i værkstedet, inden jeg fik reol nummer 2, der var der en helt ny sort spraydåse nede på gulvet. Og ramte kanten af en dundkraft og slog hul på sig, så den spæs bare rundt. Så det halve værkstedsmuren, den er sort nu. Det er tør. Det er tør fandme hurtigt. Så ser det langt fra. Kæft, den der vind i den her. Hva? Jamen det kan jeg ikke, den sprøjter ikke så langt. Hvis der skal noget på, så skal jeg sådan lidt tæt på. Så se, hvis jeg gør sådan her, så kommer der ikke noget på. Jeg skal tæt på. Ej, den er halvtom endnu. Ja, så fortryder jeg. Sådan det. Det er der ikke noget at gøre med. Der
kommer jo næsten ikke noget på, jo. Fuck det. Sådan er det. Det er ikke bedre. Det er godt nok. Nuller sprøjter ikke så langt. Giver hun lige en chance. Kæft. Jo. Kan du komme ud af bilen, frølejen? Hvorfor? Fordi jeg beder dig om det. Jeg spørger hvorfor. Nu skal du hjælpe med at rydde op. Det er dig, der ruder, det er mig, der skal hjælpe med at rydde op. Ja. Hvordan kan det være mit arbejde at rydde op efter dig? Det ved jeg ikke. Det må du få. Det pynter sig kun. Ja, men spørgsmålet er, hvor tæt vi er kommet på den rigtige farve. Men nu når du har taget den lidt af. Ja. Skal jeg have mere med ind? Ja, det her. Prøv at tage af. Ja, det skal tror du, min to sen er tør? Ja, tænker jeg. De har også forklaret dig. Spørgsmålet er, om jeg skulle prøve at male håndtaget. Prøve det bæreste heromme. Altså, tape det ind i malertape, og så et stort område med papir bagefter. Og så se, om vi kunne male det. Prøv. Jeg har ikke lagt dem ned på stenene. Men nu er det din opgave, så du kan finde mine to sten. Hvem er det dernede? Jeg skal også bare ind. Det er lige affald. Kan du få affald? Det skal du bare tage. Ja. Ej. Skal vi prøve at tage papiret af, så se hvordan det ser ud, om det er helt af helvede til, eller... Jeg tør næsten ikke. Det er det værste af, det tør jeg ikke. Jeg er bange for, at det ser helt ud af helvede til. Hvad nu? Jeg tør ikke tage papiret af, for jeg er bange for, at det ser ud af helvede til. Nej, lad det se. Lad det se. For fanden. Skulle du ikke have det, for at se, hvordan det ser ud? Jo, men ikke nu, vel. Og hvorfor ikke? Det er klar endnu. Er du ikke klar, eller bilen ikke klar? Nu er det en stil. Nej, fingrene væk. Fingrene væk. Er du ikke et bagagerum, du var ved at rydde op i? Nej, jeg lagde mig ned i det. Prøv at stille og roligt. Stille og roligt, det flår du da ikke. Det er ligesom biler. Okay, kommer lige den kant der, den kan man godt se. Ikke helt samme farve. Ikke helt samme farve. Det er pænere før. Jo jo. Kommer lige sådan, bare lige sådan kant der, sådan overlap.
er lige sådan. Der er lige sådan en kant her, men det er ikke helt samme farve. Og så er der kommet grunder herover, kan man se, da de prøvede. Bare sprøjt lidt spraymaling på rundt om kappe. Ja. Ja, det ligner meget godt. Ej, det er de sgu da pænt. Ja, det er pænere end før, synes jeg. Bare lige det her med de her grunder her, det er lidt træls. Ja. Du får vaskehandlen. Sprøjt det hele tår, så er den skide slået. Ja, ja, jo. Kunne man selvfølgelig godt kaffe. Skal I vaske hende nu? Det er malingen her alt for skrøbelig til. Ja, jeg er også lavet ikke på at vaske hende nu. Kunne godt have lagt det her til lige, og kunne jeg se. Jeg har ikke lagt særlig lige. Skid med. Skid med det. Jeg er ikke nok af det. Det vigtigste er, at det bare ikke er kommet på fælde. Det er det vigtigste. Blev der meget pænt? Gjorde det ikke? Hvad synes I? Det var nok ikke helt den samme farve, men... Det var pænere end før. Helt klart pænere end før. Så skal vi bare lave den anden side. Bare. Ja. Hvad er der nok? Det der grunde her, de er fusket og svindet, men er ikke så godt. Og man kan godt se, at det ikke er helt samme farve. Hvad nu? Man kan godt se, når jeg står langt fra, at det ikke er helt samme farve. Men det er da bedre end en grundmaling, kan man sige. Jeg har også været i værksted. Hvad? Nej, bare lige stille herom. Så har vi den her. Jeg er sådan lidt bekymret for. Kæft, hvad de har ikke siddet han på en uge, men så er de i stedet helt sort. Ja. Det er helt kæft her. Den her, den tør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvis jeg får hold på, at det skal spartles op, og det ved jeg ikke, hvordan man gør. Jeg har ikke engang spartlet. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal købe for at lave det. Og spartle det på, det vil jeg nok godt kunne finde ud af, men... Hvad er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Det her... Det skal der laves. På et eller andet tidspunkt. Det lugter stadigvæk af nye dæk. Det er helt sindssygt. Ja, i det her plastik her. Ej, så skal jeg tage det hele dækket af det her. Så. Plastik.
ikke noget. Jeg laver ikke noget. Jeg er dæmser. Ej. Havde jeg så nogle beskidte alderfæld, så vil jeg skamme mig. Jeg laver ikke den skærm der nu. Det gør jeg. Det gør jeg ikke. Det må vente til en dag, jeg har mere mod. Jeg skal bare lige have fundet ud af, hvad jeg skal købe. Og hvordan jeg laver den her blanding til spartelmasse. Fordi så kan jeg gå i gang med. Så det ved jeg. Bare køb noget glasfiber, spartel i til Hansen, eller noget andet spartel. Det ved de en del om derinde. Ved til Hansen overhovedet noget? Det skulle have været en nyhed, hvis de vidste noget. Nej, prøv at se her. Det jeg har tænkt på, det kan jeg pille af og så tage med ind i garagen, jeg kan også lave det ind. Det er simpelthen for de her arme her af, for at slæbe dem ned, og så få dem malet op. Hvad tænker I om det? Hvad farve skulle de så være? Jeg har jo den der røde en der til bilen, ikke? Som vi lige har brugt. Og så har vi en rigtig, rigtig flot blå. Sindssygt flot blå, men vi har også en sindssygt fed lilla farve. Prøv at se den her lilla farve her. Ja, nu er vi lige malet skærmen deromme. Og jeg tør ikke at gå i gang med den anden endnu. Hej Speedy. Jeg må lige vente til jeg har lidt penge til at købe. Men ellers så ser skærmen sådan her ud nu. Man kan godt se, at det ikke er helt samme farve. Og man kan også godt se, at det er blevet malet sådan lidt i en anden farve, og det er ikke sat rigtig pænt op, men bare det der. Ikke? Hey, det er pænere end før. Det er helt klart pænere end før. Og så er der jo så lidt grundmalingsspild her fra noget andet af, de lavede dengang. Ja, lilla. Skal vi tage? Ja, lilla. Så skal vi have armen her af. Og ind og slive dem pænt ned. Hvad er det nu til? Have armen af her. Vinduesviskearmene. Og så skal de males. Okay, og hvor farve vil jeg tage dem? Lilla. Ja, hvorfor ikke? Køb den der syge, fede, lilla farve der. Men altså, det bliver jo kun pænere, vil jeg sige. Før det. Det er jo så ikke helt spildt farve, men det er da ikke noget at gøre det. Nu prøver vi lige at se, hvad vi skal have for at spille den her af. Jeg har fået et nyt lande. Ja, velkommen til. Skruebær. Så vi kan få dem af.
Ja. Du skal nok have motoren endnu. You're nervous today. Hello. Det er fandme rigtigt. Thirsty. Hvordan? Vi går ind og males. Husk bare, hvilken jeg er til hvad her. Den lange, den skal over på. Her. Så lige husk bare, hvilken der er hvad her. Så vi kan få dem af, uden at ødelægge dem. Sådan der. Lange ham. Jeg vidste, at jeg skulle have nye på dem her. Der måtte jeg splitte det hele ad. Altså her, hvor man samler dem, ikke? Se, om jeg kan kende forskel på dem. Ja. Den lille af dem, det er til min siderude, det er den med den lange blå. Det skal vi lige huske. Det er sådan bare. Så skulle det være til at være lidt, synes I, eller hvad synes I? Så skal vi jo lige have det slevet ned først. Det går til lidt tid. Det tror jeg også, det er en fed lille farve i hvert fald. Vi prøver den på et stykke jern, så vi lige kan se det. Det tænker jeg, at vi lige skal. Hvorfor laver de altid det med, når man skal lukke det op?
prøver den lige på en stykke jern. Bare for at se farven, den ser ud. Hvordan lagde hun det stykke jern hen? Hvordan lagde hun det hen med? Åh, kvinder.